Dag. Dag. Hvor er vi nu? Anarchist Dungeon. Enter at your own risk. Okay. Der er ikke noget her. Okay, der er... Det er den vej her. Der er nogle håndtager nede derinde, og nogle skilte her. I'm sorry, Annika, I really had to pee. Won't happen again, I promise. Han har myrdet hendes plant ved at tisse på den. Ja. Hvad er det her? Det er netherrack med ild i. Der er et eller andet der. Der er en kiste her med buer. Er det hint? Skal vi læse hintet? Ja, det synes jeg. Okay. Hint on the next page. Only read it if you have no idea how to get inside. Okay, lad os se, om vi kan regne det ud, før vi læser det så. Okay, slice. Ja? Jeg har din pil. Ja, okay. Har du en bue? Ja. Okay, så skal vi bare lade den der vel er her ligge. Ja. Skal vi trække håndtaget? Gør det noget? Ja, ja. Nej. Du skal ikke lukke. Det er vand. Jeg ser. Okay. Vi skal nemlig den her vej, tror jeg. Ja, vi skal den vej her. Der er ikke nogen håndtag her, okay. Nej, det er der ikke. Okay, Slice. Mm-hmm. Nu har vi så lidt af et puzzle heroppe, tror jeg. Jeg hader puzzles. Så er vi to. Ja. Vi har et begrænset antal pile, og vi skal et eller andet. Jeg kunne forestille mig, at vi måske skal prøve at skyde den af pressure. Nej, pressure plates bliver ikke aktiveret af pile, gør de det? Hvis den... Lade træ. Hvor er de? Det er den. Hold lidt. Derover er jeg. Det hænder lige under faklen. Du er nok bedre til at ramme jer. Gud. Ja, sådan. You got it. Hvor er det henne? Var det hernede? Garanteret nedenunder igen. Og vi har et minut nu. Hva? Vi har kun et minut. Hvor stod det henne? Så despawner pilen. Så kan du se, hvad det er, jeg ved om mechanics. Okay. Oh. I know. Her. Er der noget... Parkour den op der. Parkour den op der. Det kunne vi ikke før. Nej. Den her er åben. Okay. Skynd dig. Skynd dig at tage pilene. Jeg tror, jeg fik næsten dem alle sammen. Nu er jeg så stuck. Jeg sidder så fast en slice. Gør du? Ja, det gør du også. Okay. Det er ikke helt uden fejl, det her. Nej, det er det ikke. Sådan der. Jeg er ude igen. Okay, jeg parkurede op. Jeg går rundt det her. Der er en knap her. Der er en knap her, slice. Okay. Nothing happened. Jeg er heroppe nu. Prøv at trykke på den igen. Du åbnede ting for mig. Okay, jeg er igennem. Jeg er i et nyt rum. Der er en... Nej, det er en cauldron. Jeg ved ikke, om jeg kan åbne for dig. Det burde du kunne dele multiplayer. Jamen, jeg mener, der er ikke nogen knap herinde. Du åbnede for mig jo. I know, Slice. Er det en træknap? Ja, det er lige det, jeg skal til at kigge efter, om det ikke er. Det er det ikke, er hold det? Da op. Der er jackpot herinde, hvis du kommer herind. Øjeblik, hvis jeg kan. Det er, jeg tror ikke, det er en træknap, desværre. Der er en knap her. Det er nok den, du skal bruge. Den åbner en ny dør. Hvordan? Det kan da ikke passe, kun en af os skal komme herind. Det tror jeg ikke, nej. Prøv at trykke på den igen. Det kan, jeg kan ikke nå dernede fra, der op, tror jeg ikke. Nej. Jeg kan prøve. Nu falder jeg så helt ned. Så skal jeg være hurtig. Nu hurtigt lukker den dog. Er den lukket igen eller hvad? Ja. Det kan du ikke nå overhovedet. Nej, altså hvis det er en almindelig, så er det jo en åben luk. Det er helt almindelig timing på den. Ja, det kan man ikke nå overhovedet. Skal jeg prøve at komme ud igen så? Det kan være, du skal lukke mig ud. Ja, så skal jeg lige ned og lige ned og hente... Eller lige ned til den. Jeg kan bare vente lidt. Jeg skal lige se, om der er noget i den her kiste, vi skal have. Noget mad, måske? Jamen, der er nemlig masser af mad. Og tag endelig det. Og så er der diamantudstyr og... tag bare det hele. Ja, gør det. Orange dye. Hvad skal jeg bruge orange dye til?
Se, det ved jeg ikke. Jeg gider ikke om dem der. Okay. Jamen, jeg har, jeg kigger lige kort, hvordan her den går hen. Ja, du kan og bare... Og hvad står der? Der står der nogle skilte. Annika's Dungeon. Åh, jeg kan ikke nå at læse, hvad der står. Jeg tør ikke gå igennem døren. Okay. Nej. Jeg kommer tilbage. Åbn den nu. Ja. Åbnede den ikke? Nej. Hmm. Nu gjorde den. Hvad gjorde du der? Okay, man skal pressure plate en slice. Ja. Og så håndtaget. Eller også knappen. Prøv. Er den stadigvæk åben? Nej, den er ikke åben endnu. Jeg skal nok se til, når den åbner. Nu er den åben. Nu lukker den. Kan man ikke skyde pressureplaten herfra, måske? Oh, sorry. Oh. Pressureplaten, den er ikke forsvundet. Det er knappen. Pressureplaten, der sidder stadig en pil. Du kan skyde den lige herfra. Jamen, hvor er knappen henne? Knappen sidder helt dernede. Den er dernede. Og den kan man ikke skyde, fordi den er lavet sten. Den er lavet sten. Åben hals. Jeg har ikke fået noget håndtag. Hold op. Jeg havde lige et eller andet i min hals. Men jeg har fået et diamantsvær. Haha. Sådan. Prøv at se, hvis jeg nu skyder den der, eller den er jo sådan set stadigvæk skudt, den der pressure plate. Prøv at se, når jeg så trykker på knappen, så skulle den gerne åbne. Der skal ingenting. Jeg prøver at vente. Jeg tror bare, der er utroligt langt delay på. Nu åbner den. Wow, skal jeg lige lå, for der var thunder i Minecraft der. Ej, nu faldt jeg ned. Jeg tror, at jeg tror, du skal trykke på den, og så løbe herop, fordi der er virkelig langt til løbe. Jeg kan ikke løbe. Jeg kan ikke løbe. Jeg har ikke noget mad. Den er lukket igen. Jeg har ikke noget mad. Nå, her. Du kan lige få noget mad. Hvad har vi ellers? Der er også fish og æbler. Prøv lige, vent lige. Prøv lige, kan du ikke lige prøve at se, om du kan åbne den, så kan jeg prøve at se, om jeg kan finde en anden løsning der. Jeg skal lige få her. Mangler du støvler, du mangler støvler. En hat? Jeg har ingenting, jo. Og her... har du stadigvæk ikke fået støvler? Jo, det har jeg. Hvad med hat? Det har jeg også. Jeg har ingen leggings. Det er lige meget. Her, du kan også få en sadel. Det skal du have noget sukker? Okay, slice. Prøv du lige at gå ned og se, om du kan... Skal jeg prøve at se, om jeg kan åbne den? Ja. Nu trykkede jeg. Ja, prøv så at vente. Ja, prøv lige at vente. Åbner den ikke, der er landet på pressurepladen, eller hvad? Nej. Den er ikke åbnet endnu. Nu åbner den. Okay. Og jeg er igennem. Skal jeg prøve at se, om jeg kan finde et eller andet herinde? Der er no... Nå, du har lagt noterne dernede. Ja. Okay. Altså, den her pressure plate gør et eller andet. Der står, op på skiltene deroppe, står der Annika's Dungeon Entrance on the other side. Okay, okay. Så det er nok udgangen, det der i virkeligheden. Skal jeg prøve at gå igennem og se, hvad der sker? Ja, prøv at vente. Og vi kan på ingen måde smadre dem der. Jeg kom igennem døren. Første forsøg. Wow, du er også lidt mere pro til mig end klar. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, oh shit. Ja, du 3, går 2. bare forrest. Jeg venter herinde. Fortæl mig, hvad der sker. Der er ikke rigtig noget. Der står bare Annika's Dungeon Entrance on the other side. Og så er der nogle rum og noget mere rum her. Og en vej op, og så står der en hest. Tror du, vi skal den der vej? Der var et eller andet, der sagde bum der. Ja, jeg tror, vi skal den vej her. Okay, jeg kommer med så. Der er faktisk det der hint der. Det tror jeg lige, prøver at læse. Bare lige for at se, om vi gør det rigtigt. Look for a pressure plate and practice your archery skills. Jamen, det var det, vi gjorde. Så det var godt. Ja, ja. Den gider vi ikke have mere. Væk med den. Okay. Der er en hest heroppe. Og så er der en vej ud, hvor vi skal svømme ud over på den anden side. Jeg skulle bare lige se, om der var noget herinde. Altså, vi har jo... jeg har sadler. Hvis det er. Ja, vi kan... Hvordan vil du og få den ud igennem vandet? Jeg ved det ikke. Det okay, jeg kan komme ud her. Ja, vi kan komme ud her. Hvor går det her hen? Det går op bag muren.
Jeg tror, det her er den sådan lidt legit vej ind bag muren, Slice. Jeg tror, vi har taget måske en ikke helt rigtig vej ind. Tror du ikke det? Hvad mener du? Ind bag... Nå, ind bag muren. Og det kan godt være, at de ikke havde regnet med det der over det andet. Det havde de nok faktisk ikke, tror jeg. Og det er lige meget. Jamen, vi har ikke gjort noget, der ikke var en del af spillet. Nej. Ah, hat. De læsler har stadig. Yay. God gamle snublefod. Jeg prøver bare at rende. Jeg prøver... Hvad kaldte du ham? Snublefod. Snublefod, sådan. Er det ikke på Matrix-logoet? Er det ikke Chester, han hedder ham, der er der på? Det ved jeg ikke. Vi løber op af her nu. Jamen, jeg har også løbet op. Snublefod er halvblæst en tegneserie, en gammel en, der hedder Hagar. Nej. Nå, okay. Der har de en æsel, der hedder Snublefod. Fantastisk vejr, der var. Ja, det er godt. Lad os prøve lidt over broen. Pas på, der er huller i den. Ja, det de repræsenterer ret godt det danske sommervejr. Jeg havde lige lidt god sommer, da jeg startede. For varmt, men okay. Og ja, så... det var den der hedebølge over i Europa. Ja. Det var da vi var til Minecon. Det var alt for varmt. Vi havde en dag derover med... Jeg hører... Gør jeg også. Vi havde en dag derover med var det 36 grader officielt i skyggen? Jo. Det var ikke sjovt. Der er de er her, bagved dig. Bagved dig. Okay, jeg satte en... en fakkel der. Vent. Der er en... Okay. Er der en spawner? Nej. Nej, den er ikke. De var bare derinde. Ja. Jeg tror, der er en spawner, men jeg har sikkert deaktiveret den kort, så jeg tager lige den der. Slice. Ja. Nej, jeg faldt ned. Prøv lige at vente med at gøre noget, så vi lige finder ud af, om det er parkour. Hvad var det? Det var en squid. En squid? No, squidbug. Derby squids. Hvad er det, der siger? Det er den pressure plate, der er her. Prøv lige, kan du ikke parkour dig derover? På den der stolpe, eller hvad? Prøv som du kommer over på den stolpe der, og så skal du over på en af de andre stolper, og så over til de to fakler. Det kunne jeg ikke have faldt med. Hvad gør den her? Det ville jeg faktisk ønske, jeg kunne svare dig på. Hov, vent lige. Prøv lige tryk. Hvad er der herinde? Der er ikke noget herinde. Jo, der er et håndtag. Jeg står på den. Okay, jeg kigger efter flere håndtag. Og her er Slice. Okay. Hvad gør så den der? Checkpoint! Det, jeg synes, det er for... der er langt ned. Jeg synes, det er for mørkt herinde. Hold op, ja. Ja, Slice, jeg tror, vi er ude noget parkour her. Vi kan gå på dem her. Så kan vi gå op ad... Yep. Resten piece, Slice. Der har langt død. 420. Okay. Jeg har et halvt liv. Jeg har et liv igen, og jeg har en basic ikke mere mad. Fordi cookies giver bare ingen mad. Jamen, så hop ned og dø, så får du fuld mad. Ja, jeg er lige kommet videre. Okay. Skal du hoppe ned? Du skal hoppe ned på se, når du kommer herover. Næste herover, herover, ja, over på dem her nemlig. Og så bare sprint it over there. Jamen, hvad, der er også noget herover. Er der derover? Kigger du på det der? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke komme derover, tror jeg. Okay. Prøv at prøve. Du kan tage de her lita, de tager rimelig meget fald. Jo, jeg kommer op, der er en kiste med pile og sukker. Hvad vil jeg have sukker for? Det ved jeg faktisk ikke. Og der er en vej at gå herover på de her sten. Jeg har fundet a replica of the lost potato. En kopi af den? Ja. Jeg har fundet en checkpoint, Slice. Okay, så jeg kommer derned. Du skal bare komme over til mig. Så skal du bare hoppe ned på den lige fremme. Eller et skråt frem der. Så skal du ned til de der i fence posts. Vi fandt jo et nyt ting i 1.8 med fence posts. Okay. Eller når du sætter et enkelt af dem, så er det kun en tynd lille streg. Ja, det har jeg godt set. Det er samme med glass panes. Ja. Okay, og så hen over den her... Jeg var ved at spise replica efter lost potato. Det skal du nok ikke. Ja, så skal du bare derover, så er der et checkpoint dernede. Der var meget langt ned der. Yep. Hvor er checkpointet? Her. I der. Godt. Jeg tror bare, vi skal herinde. Har du ikke mere mad? Jeg har en replika af den... Her, du kan få dem der og dem der.
Fantastisk. Jeg beholder alt det gode mad. Jeg har både æbler og kogt fisk. Det tager du bare. Guldrødder er okay mad. Guldrødder er okay mad. Okay, hvad står no der? No horses allowed. Så skulle man have taget en hestpil med hertil. Det havde jeg satme ikke gjort. Okay, ej, der er spiders. Er du klar? Åh, oh, pas på. Nej, pas på. Bliv på, på stenene. Ikke stå på gruset. Oh shit. Oj! Rip. Rip. Oh. Det gamle trick. Så skal der bare parkures over her. Der er magma cubes nedenunder. Okay. Åh, det kan være, at vi lige kan tage de der spiders der. Der er en spawner lige her. Jeg har lige gjort det med den. Jeg har lige gjort det med en af spiderne. No! Jeg kan ikke finde ud af, hvis jeg bruger kontrol. Jeg bliver nødt til at dobbelt. Det plejer jeg også at gøre, når jeg skal gøre det der. Ja, fordi hvis jeg bruger kontrol, så... Jeg synes ikke... Jeg ved ikke. Dø spider. Okay, vi er oven på den anden side slice. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer der ned, eller det ved jeg faktisk godt. Det gør vi sådan der. Så gør vi sådan der, og sådan der, og sådan der. Så tager vi lige de magma cubes her. Det er måske ikke godt at skyde dem, nu bliver der bare flere af dem. Jamen, så er de nemmere, de er nemmere at have med at gøre. Når de er små, end når de er store. Ja, det måske var nok. Okay, I'm out of arrows. Okay, jeg kommer. Oh. I'm just gonna make the... Vi laver bare den klassiske her. Au! Oh. Der er en spawner lige her. Jeg gav dig et jernsvær, ikke? Jo, jeg bruger det også. Okay, godt. Arrows! Så, sådan der. Ja, det var alle mine arrows. Haha! Her, du kan få nogle af dem. Jeg har 45. Værsgo. Hold op. Jeg har 23. Quick. Jeg dør lige om lidt. Spis. Det gør jeg ikke. Jeg har masser af liv. Jeg har ikke healet efter, jeg faldt ned. Eller hoppet ned. Det var ikke så godt. Kom... Jo, kom jeg tror, ned. vi skal den vej her. Jeg tager altså... Der er en gang ind her. De her fakler her. Og der er en håndtag. Der, okay. Der er en gang og et håndtag. Jeg ved, om jeg kan tage den her. Yes, godt. Skal vi bare prøve at se, hvad der sker, når vi trækker håndtaget, Kronk? If you get that joke, så fanger den gamle joke. Er det fra... Det er fra en... Ja, lige præcis. Okay. Det var en fancy dør. Det er et håndtag. Jeg tror ikke, den lukker igen. Okay, det bliver åben. Godt, der var ikke noget der. Hvad nu? Skal vi hoppe ned i vandet? Nej, du kan gå ned ad trappen, der er lige her. Okay. Jeg kan høre mennesker. Der er en kiste. Kan du komme står op igen, hint, efter du hoppede der? Der står hint. Ja, der er noget vand. Der ligger et hint i kisten, hvis okay. Der er. Og så havde jeg lige noget pile. Jeg har 47 pile. Hvor mange har du? Jeg har 20 eller sådan. Det er fint for nu. Vi skal nok deroppe i den der. Kan du se, der en åbning deroppe på væggen? Hvor? Ja, det er deroppe. Sådan en ligesom en firkantet ting, ja. En rumpe. Yes. Jeg tror, du kunne have rimelig meget ret i det, Slice. Hvordan kommer... Du kan godt komme herop igen ved hjælp af vandet, ikke også? Ja, det tager bare lige lidt lang tid, når man ikke har... Ja. Enchantments på. Okay. Prøv at vente, jeg kigger lige hintbogen, hvad der står på første side. Hint on the next page. Only read if you really have no idea what to do. I have... Jeg har en idé, Slice. Jamen, jeg har ikke kigget i den. Jeg lægger den tilbage igen. Slice? Ja. Slap mig af. Wooden button. Undskyld. Er der en... Okay, jeg tror, der er en wooden button. Ja, jeg har ramt den. Jeg fik den. Stress er alt det her stress. Undskyld. Hvor er du henne? Her. Hvordan... Der var en knap. En træknap deroppe. Hvor er henne? Oppe i det rum deroppe. Så du stod helt herovre, så kan du se... Stod helt derovre, så kan du lige nøjagtigt se den. Nå, der er i midten af det der kryds. Ja, okay. Der står treasure room på det skilt her. Jeg stoler ikke på et skilt, hvor der står treasure room på. Skal vi... Kan man komme derned, eller hvad? Jeps. Du kan ikke dø. Er det cobwebs eller sådan noget? Ja. Okay. Enjoy your stay.
Enjoy your stay, Prince Dorlak. Skal jeg læse? Er der en bog? Ja. Okay. Well, my friend, either you're really... Oh, polygon. Well, my friend, either you're really good at aiming or just very persistent because that last room is hard to beat. Unfortunately, you fell for the easiest trap of all time, a treasure room sign. It's fine, you've done all the testings I needed. First my gigantic prison tower and then these small puzzle rooms inside the mountain. I guess I have to thank you. But that's it, I don't need you anymore, so I'll kindly let you rot in this cell. What about the lost potato? You'll never know. What about Annika, the village's wife, or that completely innocent pig next to your cell above the lava? Don't worry about it. You can do anything. The cell has no secure passage leading outside. No one will ever escape from here. Your old friend, Prince Odolak. My friend calls me Ekke. Var det den samme bastard? Ja, bastard. Whoa, what? Need a hand? Jeg tror, vi er færdige med kapitel 1. Ah, okay. Jamen, Jamen, det var så det. Det var det. Så der er flere kapitler i den her serie her. Nu må vi lige se, om folk de kan lide det her, og i så fald, så kan vi måske lave nogle flere. Så hvis I kan lide det, så endelig skriv, fordi så... Hvad var det, jeg sagde? Jeg tror, der er 3 eller 4 kapitler. Jeg ved det ikke. Her, du får lige de her ting her. Okay. Tusind tak. Jeg har næsten ikke mere plads med det. Og jeg har også den der pumpkin pie, det havde jeg helt glemt. Pizza! Og hej! Ej. Nå, jeg er fri. Åh, du kom ud. No! Jeg kan ikke engang slå mig selv ihjel hernede. Ej, jeg kommer ned til den nu. Nej, det er ligegyldigt. Vi skal have et billede til screenshots. Nå. Ja, nå. Tusind tak, fordi jeg sidder med alle sammen. Kommer du hernede, eller hvad? Ja. Okay. Nå. Øjeblik. Og nu skal du skyde på den der igen. Hej. Åh, fusk. Magi. Okay, lad os stå her. Jeg skal lige have mit, du har selvfølgelig mit inventory upslice. Kom nu. Jeg skal lige tømme mit inventory, så jeg rent faktisk kan tage mit armor af. Så jeg kan se pænt ud. Snork. Jeg kommer nu. Okay. Skal jeg lige trykke F1. Sådan der. Alt på en screen. Tak fordi I kiggede med. Ja, tak fordi I kiggede med. Hej. Hej.